Der er stor tro på tingene og på hinanden i Vendsyssel, fortæller den unge midtstopper Andreas Kaltoft. Vendsyssel ligger nummer 1 i første division, og torsdag vendte det truende nederlag til 1-3-2 sejr over Esbjerg. Indsatsen i første halvleg var ikke god, men Vendsysselholdet kom meget bedre ud i anden halvleg og fik de 3 point med hjem. Den unge midtstopper Andreas Kaltoft er tilfreds med anden halvleg, hvor fejlene blev barberet væk. Første halvleg var ikke specielt god fra vores side. Vi lavede mange individuelle fejl og mange pasningsfejl, som gjorde, at Esbjerg blev farlig, og generelt var vi lidt på hælene. Det blev dog meget bedre i anden halvleg, hvor vi ikke lavede samme fejl, og vi fik sat vores spil bedre sammen og fik kampen over på vores præmisser, og dermed vi på kampen i anden halvleg, siger han til bold.dk. Forsvarsspilleren kan fortælle om stor tro på tingene og hinanden i Vendsyssel. Vi er et hold, som aldrig giver op, og vi ved, at vi har kvaliteten til at komme tilbage i kampene. Vi tror enormt meget på hinanden og har en vindermentalitet og tro på tingene, som gør, at vi kan komme tilbage i kampene og vinde dem, selvom vi kommer bagud. 19-årige Andreas Kaltoft blåstempler for sæsonen indtil videre rent resultatmæssigt, men ser stadig plads til forbedring spillemæssigt. At Vendsyssel nu ligger nummer 1, har han ikke meget fokus på. Det er selvfølgelig dejligt at ligge der, men det ændrer ikke det store for os. Der er stadig mange kampe tilbage, og meget kan nå at ske endnu, så vi tager en kamp ad gangen og fokuserer på den. Vores forårssæson har været fin indtil videre. Vi har vundet 3 og spillet en uafgjort, så pointmæssigt har det været en god start. Spillemæssigt har vi været lidt svingende i nogle af kampene, og det skal vi selvfølgelig have rettet op på, men alt i alt så har det været en fin start for os. Næste opgave for Vendsyssel er på mandag, hvor de får besøg af Fremad Amager.bold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.